Hvad så, Anders? Hey, drenge, vi er med på festival. Bare os tre. Jesubrødre og Hemmingsen. Altså, jeg vil vildt gerne høre Johnny Madsen og Lars Lilholt på Nibe Festival. Hold nu kæft, Anders. Vi gider sgu du ikke det der familiepis. Okay, hvad så med Samsø Festival? Har hørt, de er rigtig gode toiletforhold. Altså, hvem fuck tror du, vi er? Vi skal på Roskilde, som er Skanderborg, Danmarks smukkeste festival. Smuk? Hvad gør den smuk? Altså, det er ude i sådan en dejlig skov. En skov? Jeg skal sgu da bare bruge en mark og en soundbox. Altså, hvem fuck tror du, vi er? Vi skal på Roskilde, fed festival på Fyn. Er Fyn ikke bare det der sted, man kører igennem, når man har hentet en trailer fyldt med bajer til Roskilde? Altså, hvem fuck tror du, vi er? Vi skal på Roskilde, vi skal drikke, vi skal hore, vi skal være.